elsker den der begyndelse, som rigtig mange influencer kommer med. Ufattelig mange har spurgt. Men der er jo nogen faktisk, der har spurgt her i gruppen, om hvad skal du egentlig have med, Jesper? Ufattelig mange, det vil nok være en overdrivelse. Så jeg har lige strukket den her video sammen, som vil fortælle dig noget omkring, og vise dig, hvad er det egentlig, jeg skal have med til at gå. Og jeg ved jo ikke, hvor lang tid jeg skal gå, men jeg tænker et sted mellem 4 og 6 måneder bliver nok. Jeg kunne jo godt tænke mig til at holde jul i Istanbul. Simpelthen kun fordi det er et muslimsk land, og der ikke er noget jul. Det ville jo være det bedste for mig. Men lad os gå indenfor. Lad os gå op i min stue, og lad os se, hvad der egentlig er deroppe. Jamen, velkommen indenfor. Og det er så det her, jeg skal have med. Lad os prøve at dykke lidt ned i det og se, hvad der er. Der er et par, hvad hedder sådan nogle, de hedder shorts, vel, sådan nogle Bermuda shorts, det hed de dengang jeg var ung. Og så er der sådan et par inderbukser, et par indershorts, cykelshorts, fordi jeg simpelthen bliver så hudløs imellem mine ben, når jeg sveder. Ja. Så er der et par almindelige gå-shorts, løbeshorts med inderbukser i, som jeg også skal have med. Måske endda på og sådan der. Så er der selvfølgelig mine badebukser og mine badebriller, skulle jeg sige. Mine svømmebriller. Jeg er meget glad for at svømme, så jeg tænker, det kan jo godt være, at jeg kommer forbi en svømmehal. Om ikke andet, så for at blive rigtig ren. Så har jeg 2 par lange bukser med. Det ene par, det er sådan nogle meget, meget tynde nogen, og de andre, de er noget tykkere. Det kan også være, de blå her, dem kan godt være, at jeg lader blive hjemme. Det har jeg ikke bestemt mig til endnu. Bælte til de her over. Ellers altid rart at lige have et bælte med. Så er der 5 par uldsokker. Sådan ser de ud. Og 3 par underbenklæder i bambus. Hurtigt skyld op. Hurtig tørring. Så har vi, hvad har vi herovre? Nå ja, så har vi 2 t-shirts i, hvad hedder sådan noget, merino-uld. Det er dem, jeg kommer til at bruge til daglig. Så er der en hurtigt tørrende t-shirt i sådan noget tekstureret stof af en eller anden art. Den kommer jeg ikke til at bruge særlig meget. Højst sandsynligt kun til, når dem derovre, de skal vaskes. Fordi jeg har oplevet, at når jeg går med den, så det skarver på mine brystvorter. Så det er ikke særlig rart. Så er der fuldstændig overflødige ting, jeg har taget med her. Det er mit regnslag. Men det kunne jo være, at jeg fik brug for det. Og det der, det er en merino-uld cardigan. Jeg er jo sådan en gammel mand, så jeg bruger cardigan. Men jeg bruger det også som et stykke overtøj, og jeg kan simpelthen ikke fordrage at have overtøj på. Men cardigan, det går. Og egentlig også den her. Det er jo så genialt, Jesper, du har taget en hørskjorte med. Den trænger jo aldrig nogensinde til at blive strøget sådan en, vel? Nej. Men den er faktisk tænkt til, at jeg lige kan bruge den til at skærme imod solen. Ja. Og så har jeg dog købt mig en waterproof, er det ikke det, der står? Jo. Waterproof jacket, som også er windproof. Sådan just in case. Yes, så det var vist alt tøjet, det her. Og ikke meget, jo. Og alt det der, det skal derned i den her. Og så skal jeg lige vise dig en ting. Prøv lige at se her. Prøv at se, hvad der kommer til syne. Nå, der er hun jo. Den søde Freja. Ja, hun glæder sig så meget til at komme afsted, fortalte hun mig her til morgen. Ja, og jeg glæder mig også til at komme afsted, Freja. Det bliver en spændende tur for dig og mig. Ja, så er der et par skiftesko, og det er min klipklapper. Min sovepose,
hvis jeg nu skulle komme til at komme sted hen, måske i en høstak, alene, så kan jeg jo trække min sovepose på. Så er der sådan et, hvad hedder sådan noget? Det hedder et håndklæde i sådan en mikrofiber halløj. Jeg har tidligere haft dem, og jeg bryder mig faktisk egentlig ikke om at bruge den, men måske alligevel en god idé at have med, jeg ved det ikke. Så er der mit bestik i sådan noget titanium, så det vejer jo bare absolut ingenting, men nok en meget god idé. Og så har jeg faktisk en kniv, en lommekniv desforuden. Sådan en skarp en, ikke? Det her, det er et støttebind, og så er der, det kan man ikke se, tror jeg, så er der, kan man måske godt se, så er der min mikrofon til min podcast, så jeg kan gå og snakke i den. Og så er der selvfølgelig lidt lektyre med. Det her, det er den bog, der skal følge mig, i hvert fald i begyndelsen. Frihed i nuet. Hvad andet vil være passende at snakke om? Og det er Krishnamurti, som du kan se. Hvis du kender ham, så er det jo fint. Hvis du ikke gør, så kan jeg kun anbefale at læse. Britisk filosof og sådan noget. Så er der et par vandflasker. Også en nødvendighed. Ja. Så er der min toiletting, og der mangler lige en enkelt ting her, kan jeg se. Der mangler mine skraber. Men ellers så består det kun af tandpasta, tandbørste, neglesaks, tænker jeg kunne måske være nødvendigt. Ekstra skær og så noget barberskum. Ja, det er i hvert fald minimalistisk. De hvide der, det er nogle kontaktlinser, som jeg kan tage på, når jeg vil have mine solbriller på, som er her i. Så er der selvfølgelig passe. Så er der den lyserøde boks her, det er sådan et lille syssæt. Det kunne jo være, at jeg fik lyst til at lave lidt stramaj på vejen. Det der, det er mine earphones. Nogle gange så går jeg og lytter til musik og podcast. Jeg gør det faktisk ikke meget, men kunne være rart nok. Det der, det er min punkt. Min portemonnaie, som Buster Oregon Mortensen, han vil sige. Hvis man har læst Busters Verden, så ved man, hvad jeg refererer til. Så er der min reparationskit. Det er noget gaffatape. Ja. Jeg er ikke handyman, men man kan sgu da altid sætte noget gaffatape på. Så er der lidt medicin, som der skal med. Og min powerbank, min tripod og min oplader. Ja. Så det er jo alt det, der skal med. Og alt det skal jo ned i den her fantastisk rygsæk. Jeg har sådan nogle, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, cubes, som man kan pakke ting ned i. Så, og det jeg har prøvet det af, så der er sådan set fint nok plads. Jeg mener, min rygsæk, den er omkring 40 liter. Det er lige der omkring i hvert fald. Og den har sådan et regnoverslag, eller det hedder det vel ikke, et regnslag, som der kan trækkes over. Hvad siger du, far? Ja, hvis du regner, så skal du pakkes dernede i. Ja, det er rigtigt. Og ja, så hun håber jo ikke på, at det kommer til at regne, vel? Men det var the shit, som man siger. Så det er faktisk de ting, jeg skal have med på min gåtur. Om det er meget, om det er lidt, det vil vise sig. Jeg har det også sådan, at hvis der er noget, der kommer til at mangle, og det er der jo nok, jo, for jeg har jo aldrig gået før, jo. Så jeg skal selvfølgelig også have sko, men det giver lidt sig selv, ikke? Men så tænker jeg, at så køber jeg det bare, og jeg skal skifte sko formodentligvis halvvejs eller sådan noget lignende, fordi de her sko, jeg har, det er ikke waterproof. Så derfor så køber jeg nogen på vejen. What else? Ja, jeg tror faktisk, at det ikke er ved at være det.
Og du kan se, det ser lidt tomt ud, minimalistisk. Selvom jeg altid bruger minimalistisk, så er det her godt nok vildt ekstremt. Det er lige de sidste ting, der er ved at blive pakket ned. Så nu er det sgu snart nu. Tak fordi du kiggede med. Og tak fordi du var med i gruppen. Og tak fordi du du støtter min rejse. Hvor fantastisk er det ikke lige?